Jeg har valgt at sige ja til at deltage i Brøndby Lyd her, en live optagelse inde i Arbejdernes Landsbank, fordi at det er super fedt at kan være med til at lave den her podcast. Jeg har været med i den en gang før, hvor jeg synes, det egentlig var en rigtig, rigtig god snak. Så for mig er det rigtig, rigtig hyggeligt, og så tror jeg, eller jeg næsten ved også, at det er noget, som mange af vores fans sætter pris på at høre spillerne komme lidt nærmere på spillerne. Og i dag får så cirka 50 lov til at komme endnu tættere på, da vi optager med publikum. Og forhåbentlig også få lov til at stille en masse gode spørgsmål. Så det er faktisk noget, jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til. Jeg synes, det var virkelig fedt at møde vores lyttere i virkeligheden. Altså, men der var nogen, man kunne genkende lidt fra Twitter og Facebook. Men jeg håber virkelig, at folk også går hjem med en fornemmelse af, at de er kommet tættere på Brøndby Lyd og på Kasper Fisker og på Arbejdernes Landsbank. Og at folk bare har haft et par hyggelige timer herinde og har følt sig som en del af det her fællesskab, som vi jo også er en del af i Brøndby. Arbejdernes Landsbank afholder det arrangement her til eftermiddag, på grund af at vi har mulighed for at kunne give Brøndby-fansen en eksklusiv oplevelse i form af live-optagelser af Brøndby Lyds podcast. Ja, så er jeg jo selv en lytter af Brøndby Lyd og hører ikke alle afsnittene, men de fleste afsnit hører jeg faktisk, og synes egentlig, det er tit meget sjovt at høre, hvordan fansenes billede af Brøndby, af truppen er. Fordi at nogle gange rammer de meget godt, og andre gange rammer de selvfølgelig helt forkert. Og så er det også en podcast, som nogle af spillerne har deltaget i, og det er en podcast, som der er lavet af Brøndby-fans, og det gør det lidt specielt, frem for at det var Brøndby selv, som der havde lavet det, eller en eller anden tabloavis inde i central København. Så det er en meget speciel en, og noget vi, eller jeg i hvert fald, godt kan lide at deltage. For Brøndby lyder det helt fantastisk, at klubben og Fisker synes, det er en god idé, at han stiller op til vores podcast herinde i dag, som han har stillet op i fanzonen tidligere. Men det er med til at legitimere det, vi laver, og understrege, at det, vi laver, er fedt, og giver forhåbentlig også noget mere værdi til lytterne, at vi kan have spillere med, eller trænere, eller hvem det nu kan være fra klubben, som giver et lidt andet indblik, end vi som fans kan give udefra. Så jeg synes, det er fantastisk at kunne have en kapacitet som Kasper med. Og fedt, at Arbejdernes Landsbank også synes, det var en god idé at invitere os herind, så vi fik mulighed for at få gæster med, for de kan sgu ikke være i vores normale studie. Det må vi erkende. Som hovedpartner i Brøndby IF og 3 point og Brøndby Lyd, der det, som Brøndby bygger op omkring det fællesskab, det vil vi også meget gerne, eller det er vi også en del af, selvfølgelig. Udover det, så hvis vi bare tager udgangspunkt i Brøndby Lyd, som vi har her til aften, jamen så kommer vi ud til, får vi eksponeringsmulighed til rigtig mange lytter, som kommer til at lyde det fantastiske indslag, der er fra Brøndby Lyd. Og så ekstraordinært i dag er det så med afsender fra Arbejdernes Landsbank, eftersom vi befinder os til vores lokationer på Nørreport.